Vi skal lave en flipflapper, som mange af jer kender. Og I skal lave jeres egen. Vi skal starte med at folde papiret helt op i hjørnet. Sådan. Så skal I så klippe den her af. Sådan. Sådan. Så lægger jeg det væk. Så skal I folde en modsat vej, så der ligesom bliver sådan et kryds på papiret. Sådan. Så skal I folde spidserne ind mod midten. Alle fire spidser. Det kan godt være, at I synes, det er lidt svært, så I kan bare øve jer på nogle stykker, når det er. Så vender I den om. Så gør I det samme igen med spidserne ind i mod midten. Sådan. Alle fire hjørner. Så har I faktisk grundformen til en flipflopper. Så plejer jeg lige sådan at presse dem lidt sammen sådan. Folde den lidt. Sådan. Så skal den foldes ud. Det kan godt være lidt svært. Men det er de her nede, som I skal have fingrene ind i. Kan I se det? Sådan. Så kan I lave en flipflopper. Men den her flipflopper skal vi bruge til noget. Den skal vi bruge til det, der hedder brain breaks. Det betyder, når vi en gang imellem skal have en pause og lave noget bevægelse, så skal vi tage den her frem. Og det, I skal gøre nu, det er, at I skal folde dem ud. Og så skal I skrive eller tegne de ting, jeg siger til jer nu. På den første. Og I skal skrive helt herude på de her små. Eller tegne. Så skriver I, stå på et ben i 10 sekunder. Så skal I skrive eller tegne 3 squats. Det kan godt være lidt svært at stave til. SQUATS. Så skal I skrive på det næste. 5 englehop. Så skal I skrive lav planken i 15 sekunder. Så skal I skrive på det næste 2. 6 sidebøjninger, 10 høje knæløft, og på de sidste 2 skal I skrive hop 5 gange. Jeg har skrevet kryds, det betyder 5 gange. Det kan man godt. Og lav 5 mavebøjninger. Det er sådan, det I skal lave. Men nu skal I jo lige lave starten af flipflopperen. Så I folder dem ind, så skal I skrive tallene fra 1 til 8. Så har jeg gjort sådan her. Jeg har lavet lidt sjov. Jeg skal 5, 2, 3, 7, 4, 8 og 1, 6. Det skal så stå her. Kan I se det? Så vender I den om. Og så er det nu, jeres fantasi gerne må komme lidt. Jeg har ikke så stor fantasi, så jeg bare laver nogle farver. I kan jo lave nogle figurer. Det kan være trekanter, firkanter. Det kan være hjerter. Blomster, hvad I nu har lyst til. Men når I har lavet på alle 4, så er jeres flipflopper færdig.